I denne video skal vi se på brøker. Vi skal se på dels hvad er en brøk og hvordan kan vi betragte en brøk. Så skal vi se på hvordan vi forlænger eller forkorter brøker. Vi skal se på hvordan man lægger brøker sammen eller trækker brøker fra hinanden. Hvordan man ganger brøker med et tal, dividerer en brøk med et tal. Hvordan man ganger to brøker med hinanden, og hvordan man dividerer en brøk med en anden brøk. Hvis vi starter at kigge på brøker generelt, så kan man sige, at en brøk kan man betragte som en lagkage, som er delt i et antal dele. Så hvis vi tegner en lagkage her, så har vi her en lagkage. Og hvis vi deler den i to, så har vi jo to halve lagkager. Vi kan også dele den i yderligere midt over her, så vil vi have 4 stykker lagkage, og hver stykke vil være en fjerdedel, altså har vi alt 4 fjerdedele. Og tilsvarende, hvis vi bliver ved med at skære igennem, så nu har vi i alt 8 stykker, og hver stykke er en 8. af hele lagkagen. Så det her det vil være en 8. Hvis vi så betragter brøkstregen som et divisionstegn, som det jo også er, så kan vi se, at 2 divideret med 2, det giver jo 1. 4 divideret med 4, det er også 1, og 8 divideret med 8, det er også 1. Så alle de her måder, det er alle de her 2 halve, 4 fjerdedele og 8 ottendele, det er altså en måde, hvorpå vi kan skrive tallet 1 som en brøk. Typisk vil det dog være sådan, at vi har nogle få stykker. For eksempel kunne det være, at vi har 3 stykker af lagkagen her. Så det skraverede areal her, det vil altså svare til 3 ottendele. Altså vi har 3 stykker, som hver er 1 ottendel af den samlede lagkage. Vi skal nu lige se på, hvordan man forlænger eller forkorter brøker. Man kan forlænge en brøk ved at gange med det samme tal i både tæller og nævner. Det kunne for eksempel være, hvis vi har brøken 3 fjerdedele, så kan vi forlænge brøken ved at gange med det samme tal, her for eksempel 2, i både tæller og nævner. Så vi siger altså 3 gange 2 i tælleren og 4 gange 2 i nævneren. Så får vi 6 i tælleren, og vi får 8 i nævneren. Så 3 fjerdedele, det kan vi altså forlænge til 6 ottendele, og det er det samme tal. Vi kan illustrere det ved at tegne en lagkage ligesom før. Så 3 fjerdedele af en lagkage, det er sådan en bid her, hvor vi har 3 fjerdedele her, og den sidste fjerdedel, den ligger så at sige herovre. Så hvis vi har 3 fjerdedele, så når vi forlænger med tallet 2, så svarer det til, at vi deler hvert af stykkerne i lagkagen i 2 stykker. På den måde der. Så nu kan vi se, at hvor vi før havde 3 fjerdedele, så har vi nu 1, 2, 3, 4, 5, 6 stykker. Og hvis vi også forestiller os, at vi gør det med den sidste, så kan vi se, at hele lagkagen i alt vil være 8 stykker. Så det vil sige, at nu har vi 6 ottendele af lagkagen. Det ændrer ikke på, at vi har lige meget lagkage, både før eller efter vi har delt den. Vi kunne også vælge i stedet for 3 fjerdedele at forlænge med 2, så kunne vi også forlænge med 3. Så siger vi 3 gange 3, det er 4 gange 3, og så vil vi få 9 tolvtedele. Det kan vi illustrere med lagkagen igen, så hvor vi har vores 3 fjerdedele her. Når vi så forlænger med 3, så svarer det til, at vi deler hvert stykke i 3 lige store dele. Så det vil sige, at vi vil gøre sådan her. Der, der, der. Og hvis vi fortsætter her, så kan vi se, at i alt så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stykker. Og hvis vi tog hele lagkagen med, så vil vi komme op på 12 stykker. Så vi har altså 9 tolvtedele af lagkagen her nu. Og det stemmer overens med det vi har her. Hvis vi skal forkorte en brøk, så kan vi se, at man kan forkorte en brøk ved at dividere med det samme tal i både tæller og nævner. Så igen, hvis vi så tager et lidt andet tal, det kunne for eksempel være 8 tolvtedele,
så kan vi forkorte den her brøk ved at dividere med det samme tal. Det kunne fx være 2, ligesom før, så 8 divideret med 2, 12 divideret med 2. Det svarer så til, at 8 divideret med 2, det giver 4, og 12 divideret med 2, det giver 6. Så 8 tolvtedele, det er det samme som 4 sjettedele. Dette kan vi selvfølgelig også illustrere ved lagkagen, hvor jeg her har tegnet en lagkage og delt den i 12 stykker. Og de 8 tolvtedele, det er ligesom et ur, det svarer så til de 8 stykker her. Og når vi så forkorter med 2, så svarer det sådan set til, at vi lægger stykkerne sammen, eller slår stykkerne sammen, 2 og 2. Så de 4 sjettedele, når vi forkorter med 2, så svarer det til, at vi så vil have slået stykkerne sammen sådan her. Og nu kan vi så tælle os frem til, at nu har vi, her har vi 1 stykke, 2 stykker, 3 stykker, 4 stykker, og hvis vi fortsætter, så vil vi have 5 og 6 her. Så altså 4 sjettedele. Vi kunne også forestille os, at vi i stedet for at forkorte med 2, så valgte at forkorte med 4. Så skulle vi dividere med 4 i både tæller og nævner. Så vi får 12 divideret med 4. Og 8 divideret med 4, det er 2. 12 divideret med 4, det er 3. Og det kunne vi så illustrere på lagkagen herover ved at slå stykkerne sammen, 4 og 4. Så det vil sige her slår vi de 4 stykker sammen, og vi slår de 4 stykker sammen. Og så kan vi se, at her, der vil vi have et stykke, her vil vi have et stykke, så vi har i alt nu 2 stykker. Og hvis vi lavede et sidste, så vil vi have et tredje der til resten af lagkagen. Så altså så får vi 2 tredjedele af lagkagen. Hvis vi så kigger på addition og subtraktion, så gælder det, at man lægger brøker sammen og trækker brøker fra hinanden ved at forlænge eller forkorte til en fælles nævner, og så lægger man tællerne sammen eller trækker tællerne fra hinanden. For eksempel kan vi beregne en halv plus en tredjedel ved at forlænge de to brøker til en fælles nævner, og der kan vi se, at begge tal eller begge nævnere går op i 6. Så det vil sige, at hvis vi ganger nævneren, eller hvis vi forlænger den første brøk med 3, så vi får 1 gange 3 over 2 gange 3. Og den anden brøk, en tredjedel, det forlænger vi så med 2. Så vi siger 1 gange 2 divideret med 3 gange 2. Jamen så får vi, herover får vi 3 sjettedele plus 2 sjettedele, og det giver så 5 sjettedele. Fordi så lægger vi bare de to tællere sammen. Det kan vi selvfølgelig også illustrere med lagkager ved at tage vores halve. Og til det skal vi lægge en tredjedel. En tredjedel ser nogenlunde sådan her ud. Og det vi gør, når vi så forlænger, det er jo, at vi deler vores halve i 3 lige store stykker, når vi forlænger med 3. Og vores tredjedel deler vi i 2 lige stykker, når vi forlænger med 2. Og vi kan se, at hver af de to her, hvis vi nu skitserer videre her, udgør sjettedel nu her. Så her har vi altså 2 sjettedele, her har vi 3 sjettedele, og i alt har vi selvfølgelig, hvis vi nu laver vores sjettedele her, så har vi så de 3 første her, og de 2 næste her, så i alt så har vi 5 sjettedele. Nu kan det nogle gange være lidt mere besværligt at finde en fællesnævner til en brøk. Nu tager jeg bare et andet eksempel. Så hvis vi har 5 ottendele, og det skal vi sige plus en 9. del, så kan det måske være lidt svært at overskue, hvad der er den laveste fællesnævner her. Men en god grundregel, det er, at man kan tage nævneren fra den anden brøk og forlænge med den. Det vil sige, i den første brøk 5 ottendedele,
Jamen der kan vi tage nævneren fra den anden, som er 9, og forlænge med det. Så vi får 5 gange 9, divideret med 8 gange 9. Og en 9. del, den kan vi så forlænge med 8, fordi det er nævneren i den anden brøk, så vi får 1 gange 8, divideret med 9 gange 8. Og når vi gør det, så får vi 45, og det giver så 72 dele plus 8 72 dele. Og så lægger vi bare tællerne sammen, så vi får 45 plus 8 72 dele. Og det giver jo så 53 72 dele. Og så kan det være, at man får en brøk ud, som man ikke kan forkorte. Det kan også være, at man får en brøk ud, som man kan forkorte, og så kan man eventuelt gøre det. Men det her vil så være vores resultat, og det vil jeg ikke illustrere med en lagkage. Når man så skal trække to brøker fra hinanden, så gælder samme princip. Det vil sige, hvis vi i stedet for en halv plus en tredjedel skulle sige en halv minus en tredjedel, så gælder samme princip om, at de skal have fælles nævner, så vi forlænger igen med 3. Den første minus en tredjedel, som vi forlænger med 2. Og så får vi så, ligesom før, så får vi 3 sjettedele minus 2 sjettedele. Og så trækker vi også bare tællerne fra hinanden. Og så får vi så 1 sjettedel. Og hvis vi kigger op på lagkagerne, så svarer det, at hvis vi i stedet har et minustegn heroppe, jamen så svarer det til, at de 2 sjettedele her, jamen dem fjerner vi simpelthen bare herover fra, og tilbage har vi så 1 sjettedel af lagkagen. Hvis vi nu kigger på multiplikation og division, så gælder det, at man ganger et tal med en brøk ved at gange tallet op i tælleren på brøken. Eksempelvis hvis man har 3 gange 3 fjerdedele, så ganger man tallet op i tælleren, det vil sige, det er det samme som 3 gange 3 fjerdedele, det vil sige, det er det samme som 9 fjerdedele. Det kan også illustreres med vores lagkager, og når vi husker, at når vi ganger et tal, så svarer det til, at vi lægger tallet sammen 3 gange. Så det vil sige, 3 gange 3 fjerdedele, det er det samme som 3 fjerdedele plus 3 fjerdedele plus 3 fjerdedele. Og her er det ret tydeligt, at vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 fjerdedele i alt. Hvis vi kigger på division, så gælder det, at man dividerer en brøk med et tal ved at gange tallet ned i nævneren. Eksempelvis hvis vi har, i det her tilfælde kunne det være 3 fjerdedele divideret med 2, så er det det samme som at gange tallet ned i nævneren, så det vil sige, det er det samme som 3 over 4 gange 2, og det giver jo så 3 ottendedele. Hvis jeg skal forsøge at illustrere det med en lagkage, har jeg her tegnet en lagkage på 3 fjerdedele. Når vi dividerer med 2, så siger vi jo også delt med 2, eller tager halvdelen. Så det vil sige, så svarer det til, at vi skærer lagkagen over her og smider den her del væk. Det der er tilbage, skal vi jo så have til at give mening. Det vil sige, at vi kan skære det her, dele det her stykke her, og så kan vi se, at vi har 3 lige store stykker. Og i alt, hvis vi fuldførte lagkagen, så at sige, så vil det svare til ottendedele. Altså vil vi have 3 ottendedele tilbage. Til sidst skal vi se på, hvad der sker, når man så har med 2 brøker at gøre. Og der gælder, at når man ganger 2 brøker med hinanden, så skal man gange tæller med tæller og nævner med nævner. Så hvis vi har 2 femtedele gange 5 sjettedele, så siger vi 2 gange 5 over 5 gange 6, og det giver 10 tredjedele. Og det kan vi også forkorte med 10, så vi ender med at få 1 tredjedel. Man kan desuden dividere en brøk med en anden brøk ved at gange med den omvendte brøk. For eksempel hvis vi har 2 femtedele divideret med 5 sjettedele, så vender vi brøken om, så vi får 6 femtedele og udskifter divisionstegnet med et gangetegn, og så ganger vi de 2 brøker sammen som ovenfor og får 12 25 dele.
Tak fordi I så med.